Min er lidt højere. Ej, for helvede. Jamen, jeg glemmer hele tiden, hvor... Åbenbart, eller også er der tegn. Okay. Det er lang tid siden. Ja, det er lang tid. Ved du hvad, sidste gang, der gav du mig ikke det. Sanne kan også kende Hvem? Holy smokes. Er du hvor som hen? Jo, selvfølgelig. Ej, hun er jo for det. Ja, ja. Var. Ej, hvor er det skægt. Tak. Ole Rom. Hej, Ole. Hej. Du ligner dig selv. Men jeg skal stadigvæk lige gøre det. Ved du hvad? Du skal bare... Hvor var det fedt. Så. Jubilæumsår, om I nu er unge eller gamle. Det er rigtig glædeligt at kunne byde jer velkommen tilbage til skolen denne dag, det 5. jubilæumsstævne. Som bekendt så startede vi jo denne tradition for 5 år tilbage, og nu er vi så at sige igennem alle årgangene. I alt har vi med denne årgang haft besøg af mellem 1300 og 1500 gamle elever på sådanne dage. Vi på skolen glæder os meget til dagen i dag. Tanken om at samle jubilarer er først og fremmest for at få lejlighed til at knytte bånd mellem de gamle elever og skolen, men derudover også, at I får mulighed for at hygge jer sammen, genopfriske minder både inden for årgangen, men også årgangene imellem. Det er i den sammenhæng en glæde for mig at kunne orientere jer om, at vi her på skolen i samarbejde med Herlufjanersamfundet er ved at iværksætte et arbejde, som betyder, at vi løbende vil være i stand til at orientere jer gamle elever om udviklingen på skolen. Ideen er tyvstjålet fra amerikanske universiteter. Det er den såkaldte alumni-tanke. Og til det formål